mange andre lande i Europa var Frankrig et patriarkalsk land. I familie var manden overhovedet. Kvinden havde ingen rettigheder. Blandt andet havde hun ikke råderet over egen økonomi. Mændene i tredje stand var meget lavt lønnet, og kvinder måtte ofte finde et job, for at familien kunne klare sig. Kvindernes job var endnu dårligere betalt og var ofte ufaglært erhverv. Nogle kvinder, der ikke kunne finde arbejde, måtte i værste tilfælde tigge eller amme andre kvinders børn. De kvinder, der var dårligt stillede, var ofte enlige, ugifte enker eller forladte kvinder. Denne gruppe var meget stor grundet datidens store overtal af kvinder. Mange af disse kvinder kunne ikke finde job og var derfor nødsaget til at prostituere sig. Bare før revolutionen var der ca. 30-40.000 prostituerede bare i Paris. I samfundet var prostituerede de lavt stillede. Disse kvinder kunne tjene godt, men kun hvis de havde rige som kunder. Resten af dem døde tidligere af sygdomme. Under revolutionen var mange kvinder stadig arbejdsløse. Grundet dette oprettede staten værksteder, hvor kvinder kunne sy uniformer til hæren. Deres arbejdstider var enormt lange, og børn helt ned til 7 år arbejdede 7 morgen til 7 aften. Inden for ægteskabet var kvinder ofte meget dårligt stillede, og manden kunne til enhver tid slå hustruen ihjel, hvis hun havde været ham utro. Hustruvold var meget udbredt, da ægteskabet mellem mand og kvinde var uløseligt. Jean de Rousseau, fransk pædagog og filosof, udtrykker det blandt andet. Eftersom kvinden er skabt til at behage og være underkastet manden. I 1788 blev der indkaldt til stænderforsamling, hvor kvinder fra første og anden stand med egen løn kunne deltage. Kvinderne var trætte af, at de ikke kunne ytre sig offentligt og heller ikke havde stemmeret. På baggrund af dette skrev en anonym kvindegruppe i 1789 et brev til Marie Antoinette, hvor der blandt andet stod: ikke for at tilrende os mænds autoritet, men mere for at blive anset og få midler til at sikre os mod ulykker. De skrev til dronningen, da de håbede, hun ville forstå grundet hendes køn. Dog havde dronningen aldrig været ude for slottets mure og troede alle andre led som hende. I 1795 var kvinderne stadig aktive i forhold til kampen for demokratiet og statskontrolleret fødevarer. Dette gav dog intet resultat, da der i 1799 blev vedtaget en ny lov, der vedtog, at det gjorde endnu sværere for kvinderne at blive skilt. Manden var altså stadig alt dominerende. Senere blev det også forbudt for kvinder at gå på gymnasiet, skoler og universiteter. I Code de Civil fra 1804 står der: manden skal beskytte kvinden, og kvinden skal adlyde manden. I 1810 mistede kvinderne alle rettigheder, de havde tilkæmpet sig under revolutionen. Kvinder var igen fattige og uden indflydelse, og kvindeklubberne var afskaffet igen. Først i slutningen af 1800-tallet optrådte en ny kvindebevægelse igen. Nu skal vi høre om kvindetoget til Versailles. Det handlede om, at der i Paris, der var Eiffeltårnet af, manglede brød. Og derfor var der rigtig mange, der var sure på kongen, som var glad. Og han boede i et slot i Versailles. Derfor besluttede en masse kvinder sig for at gå hen til Versailles og gøre oprør. De fik også overtalt nogle af mændene til at tage med, så det vil sige, at der var nogle af dem. Nogle af mændene klædte sig ud som kvinder, og det betød, for at de ikke skulle blive skudt af vagterne i Versailles. Det vil sige, at nogle af kvinderne havde skæg. De gik så først hen til rådhuset, hvor de gerne ville have nogle våben. Og derefter så gik de så den lange vej, 30 kilometer, hen til Versailles, hvor kongen boede. Da de kom herhen til, så blev de mødt med en masse jubel og klapsalver. Fordi folkene i Versailles
var så glade for, at alle kvinderne gjorde oprør, at det ikke kun var mænd. Og der var så stadigvæk mænd med, der var klædt ud som kvinder. Efter at have presset kongen rigtig længe, overgav han sig, og de tvang ham med tilbage til Paris. Og der fik de ham så til at love, at der skulle komme mere brød, og at kornprisen, den skulle falde, sådan at alle havde råd til det. Derudover fik de ham også til at underskrive menneskerettighedserklæringen, og så satte de ham i fængsel. Olympe de Gouges var feminist og forfatter under den franske revolution. Her er hun i gang med at skrive en kvinderettighedserklæring. Manden blev opfattet som det eneste rigtige menneske, og dette ville Olympe ikke finde sig i. Derfor gjorde hun oprør og viste sin kvinderettighedserklæring frem. Trods hårdt arbejde fra Olympes side, slog det fejl, og hun blev fanget og til sidst henrettet.